Minecraft. This is hack to Minecraft. You can take what you will have or what. TNT. This is very funny TNT. Okay, boat, shall take, saddle, and very good. Yes, some. I can also talk Danish. Her, det kan jeg jo godt. Eller? Godt. Nu har vi det. Så trykker man millimeter. Skal vi der nu igen og millimeter. Og så lidt ud. Men der. Back to game. Oh no. This is not fun. Jeg ved ikke helt, om jeg har det nu. Det var lige et uheld. Men det tror jeg nok, jeg har. Hvor er alle mine ting? Hallo. Så kan vi bare det der. Så der er noget. Der er noget. Der er noget. Så nu burde vi have det. Ja, nu har vi det. Skal vi høre et jukebox? Ja, man kan få en jukebox. Okay, så... Kedeligt! Fuck, det er lortemusik egentlig. En jukebox, det er ikke sjovt her. Gider jeg ikke at høre. Fordi jeg kan også kaste med dem. Okay. Vi ser, hvordan man leger. Okay, vent lige lidt. Altså lige nu, der er bare lige på vej hen til den. Og jeg har sådan lige en lidt hemmelig vej, så det er lige et lille problem for jer. Og så jeg tager min jukebox. Så. Altså det er bare en mikrosøg. Så altså, det er det nemlig specielle verden. Wow. Ha. Gør mig klar. Sætter min frist. Okay, nu skal vi rejse. Kan du høre det? Okay, skal vi gå ind i den? Det er meget farligt. Så, nu rejser vi. Wow. Så, nu rejser vi. Jeg ved ikke, hvor vi rejser hen, men vi rejser. Lægeverdenen. Det er sådan en portal ser ud. Det er meget svært. Find tilbage her. Hvis du er så smart som jeg kan nu. Lava! Skal vi gå tilbage? Jeg kan sikkert lige være her. Jeg er bange. Så rejser vi tilbage. Nå, det går.
Men vi ses. Hej.